Den her, den er jeg fandme nede med spændt på. Den er meget flad. Enten så er det en gigaplade chokolade, eller så er det en bog eller alt andet. Vi skal starte med at tænde lyset, for det glemte vi i går. Kan I lide mine klipklapper? For det kan jeg. Sådan der. Ja, i dag har vi heller ikke noget at snakke om, fordi at, det skal gå lidt hurtigt. Fordi jeg har stadigvæk travlt, fordi jeg optaget den her video i går. Men I får lov til at se et pinligt billede af mig. Igen, for fanden, mand. Det her billede, det er en af de billeder, jeg virkelig har glædet mig til at vise jer, fordi at der sker rimelig meget her. For det første, så er det fandme et fesen juletræ. Jeg synes, det er meget tyndt. Der er sgu ikke så meget græn på, men yes. Det her, det er nok den 25. december, når vi har, altså, fordi at, ja, du kan se, at alle, eller de fleste gaver er i hvert fald pakket op. Og der fik Frederik og mig det her racer-spil her, eller hvad fanden det er, hvor vi skulle kæmpe mod hinanden. Og det har vi eddermame brugt meget tid på. Og så har Frederik, hold kæft, Frederik, han er lille der, det er jeg sgu egentlig også. Men Frederik, han har sådan et bananer i pyjamas. Pyjamas på. Han er rimelig swag med det der, med hans fødder i hvert fald. Og jeg sidder sgu egentlig bare nede og hygger. Altså jeg sidder også med en controller, jeg ved ikke om man kan se det, men den er sådan sort. Og det var altså virkelig et spil, vi brugte meget tid på. Det var fandme sjovt. Men ja, der er sgu gode minder i de her billeder, og så det var sgu egentlig gode tider dengang. Jeg synes, vi bare skal gå i gang, fordi at den 18. december, altså i morgen, der lover jeg, at det bliver en rigtig god video, fordi at der skal jeg være sammen, jo, der skal jeg være sammen med Christine. Og det skal fandme nok blive sjovt, fordi at så har vi også noget at snakke om, i stedet for at jeg bare siger, her er pinlig, jeg vil lade mig. Men vi skal pakke den her op, og det gør jeg med lukkede øjne igen. Kan I se, hvad det er? What the fuck? En samle selv pingvin. En samle selv pingvin. Det har jeg fandme aldrig hørt før. Fuck, hvor nice egentlig. Holy shit. Det var sgu da en fucking nice gave alligevel. Haha. Men det vil jeg kan altså ikke nå at samle den her, fordi jeg har fandme travlt. Oh, det er sgu synd, men fuck, mand. Ved du hvad? Jeg lover fandme at samle dem her til den 19. december. Det kan være det, vi skal gøre. Så samler vi pingvinen. Skal vi gøre det? Det synes jeg. Okay, jeg har lige et spørgsmål til jer. Hvad er stjernekaster lavet ud af? For det ved jeg nemlig ikke. Det kunne være sjovt at se, om der er nogen, der vidste det. Tusind tak, at I var med, og så håber jeg, at I har nydt den her video. Selvom den har været lidt kort, ligesom de to andre, som før. Men det er også lige meget. Fordi i morgen, der skal være sammen med Christine, og det bliver fandme sjovt. Vi hygger os, og vi skal lave video sammen. Så, tusind tak, at I var med. Og så håber jeg, I har nyt videoen. Hej hej. Jeg gider ikke til at booste dem ud.